lad mig begynde med dig. Hvordan har du forholdt dig til den her konflikt? Hvordan forholder du dig nu til, hvad der foregår dernede? Da det hele vist nok startede, der var jeg nok også en af dem, der tænkte, nej, lad det endelig stoppe. Det er kun de civile, det går ud over. Det er min familie og andres familie, det går ud over. Det vil gå ud over et Syrien, som mange ynder at tage til, som mange elsker at besøge. Så jeg var da nok en af dem, der tænkte, jeg håber sgu, at det går, at der kommer ro på. Ja. Men sådan har jeg det efterhånden ikke længere. Der skal ske et eller andet, sådan så vi har mulighed for at skulle beskytte de civile, så burde være dem, som er i fokus. Nu har der jo netop været meget frem og tilbage med mange forskellige interesser, der netop nu er involveret i den her konflikt i Syrien. Det er også derfor, det er så svært for resten af verden at forholde sig til, er det Assad, som står bag de her giftangreb, man regner med at få fundet sted, eller er det nogle andre? Hvad reagerer din familie med ham, når du taler med dem? Jamen, altså, i første omgang er det ligegyldigt, om det er Assad, der står bag det der giftangreb, eller hvem det er. Og det er jo ikke den første giftangreb, der er sket dernede. Altså, jeg tror, der har været op til 15 registrerede giftangreb. Men det er Assad og styret dernede, der har ansvar for det, der sker dernede under alle omstændigheder. Syrien bruger 45% af deres bruttonationalprodukt på sikkerhed. Og om man ikke engang kan sikre sin egen folk, så er man ikke egnet til at styre et land. Så enkelt kan det siges. Men i forhold til min familie, der har jeg haft noget sporadisk kontakt med dem af og til. Men her de sidste par måneder har der overhovedet ikke været noget kontakt. Fordi det bor i det område, hvor der intens bliver angrebet hver dag nu her. Ikke? Så du står faktisk netop, og når du ser, vi kan også se nogle af de billeder, der er blevet vist. Jeg skal selvfølgelig advare for dem, der ikke har fulgt med i den her konflikt. Det er voldsomme billeder. De fleste af os andre har set dem. Det har I også. Men når I ser de billeder af, hvad det er, der foregår dernede, hvad tænker du så, Lamar? Jamen, jeg tænker vel forhåbentlig det samme som alle de andre, at det er nogle forfærdelige billeder, at det er nogle tragiske billeder. At det kan ikke passe, at vi i 2013 skal være vidne til ikke kun giftgasangreb, men også massakre. Og at vi så bare tager det med morgenkaffen, at det jo bare, det sker jo i en anden del af verden. Det synes jeg ikke er okay, og det synes jeg, at vi skal forholde os til som mennesker. Når I skal forholde jer til det, så er det jo også, fordi I forholder jer til jeres familie, som jeg netop nævnte før. Og jeg ved, at der er nogle særlige måder, du kommunikerer med din familie, Mahar, når du kommunikerer med dem. Hvordan foregår det? Altså man kan jo ikke snakke åbent om tingene, eller om konflikten. Så derfor så snakker vi sådan i koder nærmest. Altså, hvis der bliver bombet rigtig meget, så siger man, at det er varmt i dag, og så videre. Og det tror jeg, alle syrer gør, når de kommunikerer dernede. Uanset om man er med regeringssyre eller imod. Så bliver man nødt til at tale. Og det har man jo altid skulle gøre i forhold til Syrien, så det er ikke noget nyt. Altså, det har jo været en diktaturstat i 40 år, hvor folk det eneste sted, som Syrien siger, det eneste sted, man må åbne mund, det er hos tandlægen. Så det er ikke noget nyt, vi kommunikerer på den her måde. Så der bliver også stadig lavet sjov med det, trods alt, hvordan man har det her forhold til? Ja, det gør der. Altså, man bliver nødt til at overleve på en eller anden måde. Det gør man ved ironi. Men hvordan er forholdet til din familie? Jeg ved, at du har haft, at du heldigvis har din familie, at de stadig er med, og de ikke er kommet til skade, men der har været tæt på i tilfælde. Ja, altså de trækker vejret, og når de kan komme til det, så kan de jo købe mad, selvom madpriserne er steget. Så fysisk kan man sige, der har det jo ikke lidt overlast endnu, så kynisk som, altså hvor kynisk det lyder. Men en af mine onkler har fået bombet sit hus, og de er blevet nødt til at flygte i løbet, altså midt om natten, så det ikke falder ned overhovedet på ham. Ja. Og en af mine fastre har også en dødsdom hængende over sig, fordi at hun er engageret i humanitær arbejde i den belejrede by, som hun så bor i. Og det er jo en del, som måske kan være lidt på pas, altså de lægger mærke til det, og så... Det kan simpelthen tage anstød af, at hun engagerer sig lige præcis. Arbejde for at forsøge at hjælpe andre. Lige præcis, selvom at det er på lokalplan, og hun i princippet ikke har så meget at gøre med nogen udefra. Men alle er ligesom legitime mål, hvis de på en eller anden måde modarbejder en vis interesse i den region. I dag der er det eneste, vi hører i de fleste nyheder rundt omkring, det er, at USA nu vil
at USA nu højst sandsynligt vil foretage en eller anden form for militær intervention, og hvordan opbakningen bliver til os fra Danmarks side er stadig uvist. Men hvordan ser I det fremtidsscenarie, som jo højst sandsynligt tegner sig efter i dag? Altså, jeg har det sådan, jeg synes, at hverken USA eller andre væsen skal blande sig. Jeg synes, det er en intern konflikt mellem syrerne, og det skal selv komme ud af det. Jeg har det dårligt med, at NATO skal bombe Syrien. Fordi i den sidste ende er det jo stadig syre, der vil blive dræbt, også om det går på side. Og det er det værnepligt, det kommer til at gå ud over. Det er ikke elitestyrken, det kommer til at gå ud over. Så det er den, der kommer til at betale det højeste pris. Ja. Jeg synes stadig, at så skulle man hellere sende våben derned, og så skal det nok selv klare resten. Jeg er også altså meget vildredet, ligesom alle danskere omkring, om vi så overhovedet skal sende vores danske soldater dernede. Men jeg tænker, om noget, altså i stedet for at skulle initiere en krig på falske præmisser og skulle sende soldater afsted på falsk grundlag, så har vi rent faktisk et scenarie, hvor vi er i stand til at skulle beskytte nogle civile på nogle meget håndgribelige beviser. Og det må vi håbe, der bliver gjort alt andet lige, så er det i hvert fald en meget uholdbar situation her. Tusind tak, fordi I kom, Lamar Al Farah, og tusind tak, fordi du kom, Maha Nasser. Ahmed Carter.